Goddag. Eller klokken er 9 om aftenen. Vi sidder i 25-30 grader varme. Det er lidt overskyet, men det holder jo på varmen, som man siger. Vi har lige fået god mad fra en Stenovns søpizza bageri. Eller det smager sindssygt godt. Noget salat med formaggio i pelle. Petite buono, petite asporto. Men nu får vi lige en lille tysk øl, faktisk, hvor det ikke skal være løgn. Beck's Gold. Beck's Next. Ja, det er sikkert det samme. Men den er på 2%. Så bliver vi sikkert stive. 5%. Super godt. Ja. Hej mig.